Når kompensationen mangler i afgørelsen. Du har ret til at forstå, hvad der ligger bag din kommunes beslutning, og til at vide, om dine funktionsnedsættelser er blevet taget tilstrækkeligt i betragtning. Denne korte præsentation guider dig gennem kompensationsprincippet og dine muligheder for at handle. Mange ved ikke, hvad de har ret til. Det er en udbredt oplevelse. Du modtager en afgørelse fra kommunen og sidder tilbage med en fornemmelse af, at noget ikke stemmer, men du kan ikke gennemskue, hvad det er. Det er en naturlig reaktion på et system, der kan være svært at gennemskue, selv for fagfolk. Afgørelser er ofte formuleret i administrativt sprog, der ikke tydeligt forklarer, hvordan din situation er blevet vurderet. Uklarhed om egne rettigheder er en almindelig udfordring for borgere i mødet med socialsystemet. Kompensationsprincippet, dit fundament. Kompensationsprincippet er et grundlæggende princip, som kommunerne er forpligtet til at efterleve. Hvad er det? Kompensationsprincippet er et grundprincip i dansk socialret, der fastslår, at hjælpen til borgere med funktionsnedsættelser skal kompensere for de nedsatte funktionsevner. Hvad betyder det? Hjælpen skal gøre det muligt for dig at leve et liv så tæt på det normale som muligt, uanset dine funktionsnedsættelser. Det gælder alle borgere med en varig fysisk, psykisk eller kognitiv funktionsnedsættelse, der søger ydelser efter serviceloven. Hvad kompensation i praksis indebærer? Et almindeligt hverdagsliv. Hjælpen skal muliggøre deltagelse i dagligdagens aktiviteter, ikke kun dække de mest basale behov, men støtte et værdigt og selvstændigt liv. Individuel vurdering. Kommunen skal vurdere din konkrete situation, dine behov, dine ressourcer og din funktionsnedsættelse og ikke kun anvende generelle serviceniveauer. Fokus på livsførelse. Målet er, at du som borger kan have en tilværelse, der svarer til de andre borgere i samfundet tager for givet i deres dagligdag. Økonomi og serviceniveau i afgørelser. Det kommunerne arbejder under. Kommunerne opererer inden for politisk fastsatte serviceniveauer og budgetmæssige rammer. Det er en reel del af den administrative virkelighed, og det er lovligt at tage disse vilkår i betragtning. Det, der kan mangle. Udfordringen opstår, når en afgørelse alene begrunder afslag eller reduceret hjælp med økonomi eller generelt serviceniveau, uden at forklare, hvordan netop din konkrete situation er blevet vurderet i forhold til kompensationsprincippet. En lovlig afgørelse skal vise, at kommunen har taget stilling til dine individuelle funktionsnedsættelser og deres konsekvenser for din hverdag. Det er ikke nok at henvise til, hvad kommunen generelt bevilger. Hvornår bør du reagere? Afgørelsen nævner kun serviceniveau. Hvis begrundelsen primært henviser til kommunens generelle serviceniveau eller økonomi, uden at beskrive din konkrete situation, er der grund til at reagere. Dine funktionsnedsættelser er ikke beskrevet. Kan du ikke genkende din situation i afgørelsens beskrivelse? Hvis konsekvenserne af dine funktionsnedsættelser ikke er tydeligt beskrevet, er vurderingen sandsynligvis ikke konkret og individuel. Kompensationsprincippet er ikke nævnt. Hvis afgørelsen slet ikke forholder sig til, om hjælpen kompenserer for dine funktionsnedsættelser, så kan der mangle noget væsentligt i sagsbehandlingen. Sådan spørger du kommunen. Du har ret til at få uddybet, hvordan kommunen har vurderet din sag. Her er en konkret fremgangsmåde. Stil spørgsmål på skrift. Anmod om skriftlig svar. Brug svaret for eksempel i din klage. Det er fuldt ud rimeligt at anmode om en konkret og individuel begrundelse. Du behøver ikke acceptere en afgørelse, du ikke forstår eller ikke kan genkende dig selv i. Du kan for eksempel skrive følgende. Jeg vil anmode jer om at beskrive konkret, hvordan I har vurderet min sag i forhold til kompensationsprincippet.
Jeg anmoder om en konkret og detaljeret uddybning af, hvordan mine funktionsnedsættelser og deres konsekvenser for min daglige livsførelse er indgået i afgørelsen. Det er din ret. Ifølge forvaltningslovens paragraf 22-24 har du krav på en begrundelse for en afgørelse. Begrundelsen skal indeholde de faktiske omstændigheder, der er lagt vægt på, herunder din konkrete situation. Og det skal være skrevet, så du forstår det, ellers skal du anmode om forklaringer. Du behøver ingen advokat. Du kan stille dette spørgsmål selv, mundtlig eller skriftlig. Det kræver ikke juridisk bistand at anmode om en uddybning, og kommunen har pligt til at svare. Jeg vil anbefale, at du gør det skriftligt. Fokus må ikke glide. Hjælpen skal kompensere. Kompensationsprincippet er fundamentet for, hvorfor hjælpen gives. Hvis vi ikke aktivt holder fast i dette princip, som borgere, pårørende og fagpersoner, så risikerer vi, at fokus stille og roligt forskydes fra borgerens reelle behov til systemets administrative bekvemmelighed. Borgerens behov. Udgangspunktet for enhver afgørelse skal være den enkelte borgers konkrete funktionsnedsættelse og dens konsekvenser. Kommunens vurdering. Kommunen skal aktivt forholde sig til, om den tildelte hjælp reelt kompenserer, ikke blot om den passer ind i et budget. Dit engagement. Ved at stille spørgsmål og kræve konkrete svar, er du med til at sikre, at princippet efterleves i praksis. Hvad du kan gøre. Læs afgørelsen grundigt igennem. Tjek om dine konkrete funktionsnedsættelser og deres daglige konsekvenser er beskrevet. Er kompensationsprincippet nævnt eller tydeligt anvendt? Stil dine spørgsmål skriftligt. Anmod kommunen om at beskrive konkret, hvordan de har vurderet din sag i forhold til kompensationsprincippet. Vær specifik og anmod om et skriftligt svar. Søg vejledning ved behov. Handicaporganisationer, kommunens borgerrådgiver eller en privat socialrådgiver kan hjælpe dig med at forstå svaret og vurdere, om der er grundlag for en klage. Klag hvis nødvendigt. Er du ikke tilfreds med svaret og afgørelsen, kan du klage til Ankestyrelsen. Fristen er typisk 4 uger fra afgørelsen. Du har ret til at få din sag vurderet af en uafhængig instans. Husk, det er helt rimeligt at anmode om en uddybning